I dag skal vi snakke om rundsaver, og i den forbindelse har jeg taget min gode kollega Niklas med fra Dygårds Bygge Vejle. Niklas, hvad er det første, eller hvad kigger du generelt efter, når du skal vælge en håndrundsave? Jamen, først og fremmest, så går jeg jo efter noget, der kan skære en ud. Altså, den skal jo helst kunne gøre arbejdet, det jeg skal bruge den til, kan man sige. Kender du til mærkeskilt overhovedet? Overhovedet ikke. Det er helt nyt for mig, så jeg er jo egentlig også spændt på, hvad du sådan lige kan fortælle mig af specs på sådan en bandit. Skilt brander sig jo på at skulle kunne de samme ting, som alle de store mærker, Makita, DeWalt, Milwaukee, you name it, men være noget billigere. Okay. Det er 25% billigere, i hvert fald, og skulle kunne de samme ting. Nu har de lige lanceret den her nye håndrundsave. Noget større end den traditionelle håndrundsave, som vi jo kender ude fra dagligdagen. Ja. Når du går på jagt efter en håndrundsave, eller skal bruge en håndrundsave, hvad skal du bruge den til? Jamen, det er jo en god blandet landhandel, men den skal jo også, altså, det skal jo helst være en all-around maskine, kan man sige. Den skal kunne tage de små snit og de lange snit, og så skal den jo helst også være til at have med. Ja, den skal være mobil. Ja, lige præcis. Og det ved jeg ikke, om Skill kan være med på. Jamen, vi har jo den her, altså den nye Rare Handle amerikanersår for Skill her. Virker som en stor bandit. Ja. Virker tung, men du kan jo prøve at tage den i hånden her. Ja, den er jo, altså, der er vægt i, der er noget gods i, men det er jo egentlig, altså, jeg tror da egentlig, det er meget rart også for altså, at den ligger stabilt, ja. Når man... Du får jo ekstra skæredybde på den store sav her, ja. Kontra de traditionelle håndrundsave, som vi kender på det danske marked. Får 66 mm total skæredybde ved almindelig vinkelretsnit. Okay. Hvordan vil du have det med, at du bare kan hive den der frem, i stedet for, at du skal ned og hente en brugerrundsave? Flæksaven i bilen. Altså, den er jo noget mere håndterbar, end at skulle til at ind og hive den store flæksav frem og splitte ryggen ad på vej ud af bilen. Så den her, den er jo lige til at hive ud, og der findes et land til den, så det er jo en maskine, der sagtens kunne komme ind og erstatte egentlig. Men egner den sig kun til professionelle, eller er vi... Nej, alle kan jo i og for sig bruge den jo. Skill de brander sig på, at de har det samme batteri til alle deres maskiner. Ja. De har både gør det selv-serien, og så har de den professionelle serie. Ja. Men batteriet er det samme, så du får, selvom du har en hobbymaskine, så får du det professionelle batteri. Plus lader til selvfølgelig. Ja. De brander så også lidt på med de her batterier her. Det skulle være, altså det er nærmest toppen af poppen ved alle deres maskiner. Det her power core her, keep cool teknologi. Ja. Så det her keep cool, det går ud på, at du vil kunne arbejde med det i minus 10 grader, eller om det er plus 20 grader, og så have den samme effektivitet på maskinen. Okay. Fordi den er intelligent, så den kan køle sig selv, eller varme sig selv op gennem maskinen. Ja. Hvilket jo egentlig er super fint, når vi står ude på taget. Bestemt. Som vi jo ofte gør i vores dagligdag. Bestemt. Med blåfrosne fingre, ikke? Så har du stadigvæk noget værktøj, der fungerer. Ja. Det er jo egentlig også meget rart, at klingen sidder, hvor den gør. At man ligesom kan bruge venstre hånd. Nu er jeg højrehåndet. Men at kunne bruge venstre hånd til at, ligesom at skubbe... Ja, kontra den herovre, ikke? Hvor den sidder på. Ja, lige præcis. Hvor du jo nærmest som højrehånd skal krydse ind over. Ja. Så er det jo egentlig lækkert nok, når den ligger der. Og så lige med venstre hånd der. Og så kører jeg afsted. Ja, så den ikke binder fast. Ja, lige præcis. Ja. Det er jo egentlig rart nok. Og så kan jeg se, at den kan gå noget mere i smig end den, altså maskinen derovre. Ja, den her, den siger jo 0 til 53 grader. Hvilket er noget vildt. Og den her, den har til 0 til 50 grader. Men det har vores normale maskiner ude på arbejde jo ikke. Er det ikke 6-47 grader max? Jo, det er jeg rimelig sikker på. Nu kører jeg selv Milwaukee, og er egentlig rimelig imponeret over det her. Ja. Den er også bare, altså vægten i de her maskiner også. Ja. Det er jo heller ikke, det fungerer jo også egentlig
fungerer egentlig meget fint. Ja. Og fed detalje med den store frå her, så vi kan lægge den af, så den ikke dumper ned ad taget, eller falder ned alle mulige mærkelige steder, så vi bare kan hænge den fra os, ikke? Bestemt. Men jeg synes da også, altså sådan, nu, altså, når man kommer udefra og kigger på mærket, altså, det er jo ikke noget, jeg som sådan har hørt om i hvert fald. Men hvordan føler, nu kender du lidt mere til det, er det noget bræller, eller er det tæer? Nej, altså nu har jeg arbejdet lidt med maskinerne, og har nogle af dem derhjemme også selv. Jeg kan jo tale af den erfaring ud fra for det, jeg har prøvet med den derhjemme, ikke? Ja. Igennem min egen renovering og ting og sager, at jeg bruger mit eget, altså jeg bruger skillværktøjet. Jeg går ikke ud i firmabilen og tager og lige låner et eller andet derude, fordi den kan det samme. Ja. Og nogle gange også mere til måske endda. Okay. Bare sådan som den her, ikke? Den ekstra skæredybde, det er jo mega rart, Helt at du rent faktisk kan tage et ordentligt stykke tømmer og skære igennem. Også selvom du skal lave din snit og alt det her. Ja. At du bagefter skal stå med en håndsave og lige skære de sidste 2-3 mm igennem, fordi de ikke kan nå de andre. Har du mod på, at vi prøver at gå ud, og du kan få lov til at prøve at save med den her, og prøve at holde den op mod de andre måske? Jamen, helt bestemt. Det synes jeg, at vi skal give et forsøg. Jamen, nu har jeg været ude og prøve den her. Det var jo rimelig positivt, synes jeg. Hvordan synes du, at den skiller sig ud fra de andre maskiner, som vi har haft i hænderne igennem tiden? Jamen altså, først og fremmest så er den jo sindssygt nem at bruge, og altså virkelig komfortabel. Den skyder ikke tilbage, den vil bare fremad, og den er egentlig sådan, hvis man skal snakke sikkerhedsmæssigt, der kører den jo mega dejligt. Den tykker bare igennem det, og det er jo virkelig en fordel. Ja, du fik den power, som du efterspurgte i en maskine. Jamen altså, og den dybde, den kører i, det er jo virkelig dejligt, at man ikke skal til at både skære fra den ene og den anden side for at komme igennem. Ja, lige præcis. Ja. Du prøvede at sende den hele vejen igennem. Og det kørte jo, som var det en flexsav. Der var jo slet ikke noget, en slinger i valsen, det var jo bare fremad. Den ligger stabil, og der er masser af power. Der er vægten måske egentlig en eller anden fordel i forhold til at lave de lange snit, at den ligger stabil på underlaget. Og jeg synes egentlig ikke, at når jeg står med den sådan her, så kan den godt føles, så der kan man godt mærke vægten, men jeg synes, når den først kommer i gang, så føles den jo som at køre med en helt almindelig rundsav. Ja. Så den kan klart anbefales. Alt i alt så har det jo egentlig været en rigtig fin oplevelse, og en god dag med skill her. Ja. Klart noget, jeg der i hvert fald vil overveje, skal være en del af mit sortiment. Men specielt den her har jeg godt nok, den er vi forelsket at sige. Ja, den er helt bestemt. Det er for... Ja. Også som tømmervirksomhed og håndværksvæser og professionelle håndværker, ikke? Så selvom at der egentlig ikke var nogen af os, der havde de helt vilde forventninger til skill, som vi siger, at det overrasker helt vildt. Det er bestemt noget, vi vil kunne bruge som tømmervirksomhed i vores dagligdag. Jeg var kritisk, inden jeg kom, men går der helt sikkert hjem med en følelse af, at det godt kunne blive det fremtidige sortiment.